Jeg har fået til opgave at lave 3 forslag til et nyt køkken og en omlægning af en trappe. Her er de 3 forslag. Det første forslag har et svævende køkkenbord på den ene væg, en lille køkkenø i midten og en række skabsmoduler på modsatte væg. Hertil kommer et rundt bord til morgenkaffen. Forslaget har en god rummelighed, fordi man kan gå rundt om køkkenøen. Udfordringen ved forslaget er dog, at man kan komme til at støde på dem, der arbejder i køkkenet, når man går mellem de 2 stuer. Forslag nummer 2 holder væggen mod stuerne fri og løser hermed forslag 1's problematik. Forslaget kombinerer samtidig spisepladsen og køkkenbordet til et møbel, hvor man både kan sidde og spise morgenmad eller hjælpe dem, som arbejder i køkkenet. Udfordringen ved forslag 2 er, at det knækkede køkkenbord tager ret meget plads, og det kan gøre, at rummet føles en smule trængt. Forslag nummer 3 kombinerer de bedste idéer fra de 2 andre forslag og løser samtidig deres problematikker. Der er fri passage mellem stuerne uden at forstyrre de arbejdende i køkkenet, og samtidig har rummet en god luftig følelse, fordi køkkenet er opdelt i køkkenø og i køkkenbord. Køkkenøen inkorporerer 4 fleksible skamler og løser dermed også ønsket om siddepladser til morgenmad ved det østvendte vindue. Dette forslag er min personlige favorit, og det er også det forslag, som bygherre har valgt.